Jeg synes, det er godt, at Innovationsfonden lancerer priser for mere erhvervsrettet forskning, for vi har allerede en del priser, som belønner banebrydende forskning af mere grundvidenskabelig karakter. Men der er brug for også at kunne anerkende forskning, som f.eks. føres i erhvervs-PhD og erhvervs-postdocs, og de øvrige projekter, som sponsoreres af Innovationsfonden, som har en mere industriel eller mere samfundsrettet karakter.